Nej, hvor er det sindssygt. Jagtvejen står fuldstændig under vand. Det er helt vildt. Bilerne kan næsten ikke køre. Det er jo sindssygt. Hvor er det vanvittigt. Nej. Det er i bogstaveligste forstand, hvor vanvittigt det er. Helt vanvittigt. Jeg flipper, jeg har kørt over en anden. Det kan man jo heller ikke. Nej, det kan man jo ikke.